Han prøver en chance til topscoren hos OB, Kasper Kusk, og denne gang resolut. To forsøg skulle der til, men det tæller. Basis for noget kontroversielt. Så tror jeg, det er meget godt, at Lars Christoffersen ikke stiller op til kommunalvalget her i lokalområdet om en uges tid. Så vil han få problemer med at blive valgt. Han er i hvert fald ikke den mest populære mand. Og så kommer Tambu også med hjemme hjælper. Den lever nu for OB. Ja, det gør den. Og det er Kasper Kusk, skal skyde fra distancen. Kasper Kusk ligger ind til skud. Kasper Kusk, hvor er det til 2-0. Et strålende gennembrud, som bliver kronet af en elegant scoring, som snyder Peter Friis Jensen for anden gang i aften for bare 18 minutter. Snyder de for to første, og så ligger han stille og roligt forbi en sagsløs. Og han er i en form lige nu, hvor han faktisk har tre mænd omkring sig, fire faktisk, og alligevel får han lagt den ind. Ja, det virker næsten selvforstærkende her. Endnu en mulighed til OB'erne. På Jacobsen, og her så er det til 3-0 til OB'erne. Stort overblik, Anders K. Jacobsen. Og det tæller selvfølgelig på plussiden, når vi har lupen på Jønsson og Anders K. Jacobsen.